Hej og velkommen til jeres første post. I har scannet en QR-kode og ser nu den video, jeg har lagt ind til jer, som omhandler den første post. Den første post drejer sig om, at I skal tænde et bål og brænde en snor over. Når snoren er brændt over, vil der falde en pose ned med informationer om ruten til post nummer 2, hvor der er en ny QR-kode. Det hele skal I optage på jeres mobiler og gemme til mig, så vi kan se det, når I kommer tilbage. Når I har brændt snoren over, så sørg for at efterlade ilden slukket og være sikker på, at der ikke er gløder, og så kan I løbe videre til post nummer 2. Der er en bålplads der, hvor I er, og der vil være lagt nogle ting frem til jer, som skulle være nyttige for at kunne tænde et bål op. Metoden I bruger er sådan set op til jer selv, dog er der den betingelse, at det skal være med ildstålet. Ildstålet har jeg her. Det benyttes ved, at man gnider den ene del mod den anden, og så vil der springe 3000 grader varme gnister ind i det, I vælger at bruge som fængemateriale. Held og lykke og god fornøjelse. Forhåbentlig så kan jeg vise jer nu, hvordan det er, I skal gøre. Jeg har så valgt en regnvejrsdag. Det var lige ved. Vi fortsætter. Det kan godt være, at man skal være lidt tålmodig med det her. Men det skulle kunne lade sig gøre at få gang i det. Sådan da. Sådan starter vi det, og så kommer I bare noget ekstra på. Sørg for at holde gang i det. Og til sidst